job's a joke. Du var sgu da også på date i går. Hvordan gik det? Jamen altså, det var jo helt forfærdeligt. Det var en katastrofe. Jeg fik da noget, men altså hele tiden så han bare ville holde mig i hånden, og jeg sad bare og tænkte, hvad fanden sker der? Jeg skal da hjem og sige, det er sjovt. Ringer hele tiden, skriver hele tiden. Jeg gider fandme ikke snakke med ham. Men ikke fat det. Det er strølt. Ja. Skal jeg spille videre? Ja. Jamen, altså, jeg synes, det gik virkelig godt. Altså, jeg tror nærmest, hun er den rette. Altså, hun er virkelig bare fantastisk, og vi snakker bare sammen rigtig godt. Og, ja, så jeg går allerede med tanker med, hvordan vores bryllup det skal være. Og, nå, hvad skete der så på daten? Jamen, jeg synes, der skete mange gode ting. Altså sådan, hun sad hele tiden og skrev til hendes veninde. Det var godt, daten gik. Og generelt synes jeg, hun virkede den meget interesseret også. Hvornår skal vi så ses igen? Jamen, jeg regner med det snart. Det håber jeg i hvert fald. Vi var jo begge to interesseret i at mødes igen, så... Men I har ikke aftalt noget? Nej, ikke noget konkret, men jeg kan lige prøve at ringe til hende. Jeg lige... Ringer han fandme igen? Han pisser i tæller. Jamen, hun tog den ikke. Prøv igen. Skal jeg bare prøve igen? Nu ringer han fandme igen. Pisse i tæerne. Gider jeg da ikke snakke med ham? Altså, jeg tror ikke selv, han fatter, hvor blassen han er. Det er lærligt. Thank you.